skal løbe i dag, Erik. Hvad distancer har du meldt til? 100, 200, 400. Okay. Hvad er dine forventninger til løbene? Ja, jeg håber, det går godt. Du håber, det går godt? Ja. Det er klart. Pernille. Pernille, det er rigtigt. Må jeg lige stille dig et par spørgsmål? Ja. Hvad løb er det, du skal stille op i dag? 400, 200, 100 Og 100. Okay. og 100. Hvad er dine forventninger til løbene? Og få nogle gode tider. Få nogle gode tider. Slå nogle af dine egne personlige rekorder? Eller? Ja. Ja. Hej Gert. Hej. Hvad skal du løbe i dag for løb? Ja. Konkurrencens vinder er Marius Hytholm Alex Peter fra Holte Atletik med Og også 400. Okay. Hvad er dine forventninger? Skal du slå nogle af dine egne personlige rekorder? Eller? Ja. Hvad løb stiller du op i dag? Okay, så du stiller op i alle tre. Hvad er dine forventninger til løbet? Jeg løber dig. Sikker du, skal du slå din egen personlige rekord? Nej. Nej. På andenpladsen er det Maria Christensen med 10,70. Tillykke. Nå Erik, Ja. er du tilfreds? Ja, det har været gået rimelig godt, når man tænker på, at der har været godt vind. Ja. God vind i dag. Ja, den har været rimelig easy. Jeg har set tiden her på Ja, 200 det har meter. været, men det har været sådan rimeligt. Det har været rimeligt. Du er tilfreds? 400 meter, den ligger mellem den bedste og næstbedste. Okay, ja. Så Så det er jo rimelig godt. det er sådan 50-50. Ja, fedt. Og 40-71. Er det okay? Ja, jeg plejer at være lidt lavere. Du plejer at være lidt lavere, ja. Men der var også god modvind på den der. Ja, det er det. Tillykke med det. Jo, tak. Hvad med dig? Er du tilfreds? Ja, Ja, det er gået godt. det var det. Fedt. Tillykke med det. Ja. Er du tilfreds? Jeg er træt. Du er træt? Ja, det kan jeg godt forstå. Hvad med dine tider? De er dårligere end normalt. De er dårligere end normalt. Ja, Men der var jeg- også meget vind i dag. Vel? Ja, der er meget vind. Ja. Men på mine 400 meter, der indhentede jeg gear. Ja. Det har jeg aldrig gjort før. Okay, ja. Så er det alligevel været en god Ja, selv. så det var godt nok. Ja. Tillykke med det. Tak.